Livslangt arbejde med psykisk syge mennesker. Samliv med vor Herre i den liberale katolske udgave. Indbegreb af H.C. Andersens idyl lige midt i Odense. Men nu afslappet tilværelse som pensionist, der er glad for livet. Klaas Flak, 66 år, gift, 4 nu voksne børn, 9 børnebørn, psykiater, men pensioneret i nu godt et år. Hvorfor blev du psykiater? Det var vel egentlig heller ikke oprindelig meningen, jeg skulle være psykiater. Ja, efter at have læst medicin, så var min første tanke at blive kirurg. Men arbejde på kirurgisk afdeling. Jeg synes jeg blev hurtigt klar over, at overlægerne i hvert fald havde meget travlt med at operere om natten. Og så jeg mig selv, hvis jeg nu kunne måske aspirere til at blive overlæge på et lille sted ude på landet, så ville det jo måske blive mig, der havde vagt enten hver anden dag eller næsten hver dag. Og så kunne jeg regne med at skulle op og operere hver nat, og jeg synes, det var alt for rigeligt til, at jeg kunne magte det. Så tænkte jeg, at jeg må finde frem til et eller andet, der kan foregå i dagtimerne. Og så tænkte jeg på, at jeg kunne måske blive øjenlæge i stedet for, fordi deres operationer foregår om dagen, og meget sjældent om natten. Måske lige nytårsnat, men ellers ikke. Og så tænkte jeg, at det var nok det bedste. Og så havde jeg det kirurgi, der skulle til for at blive øjenlæge, men så manglede jeg neurologi. Og så søgte jeg en stilling på en neurologisk afdeling, fik den, og blev glad for neurologien, og så tænkte jeg egentlig... Hvad er neurologi? Det er lærerne om nervesygdomme og hjernesygdomme. Altså ikke sindssyge og sådan noget, men fysiske... fysiske sygdomme som migræne og epilepsi og disseminerede sklerose og den slags sygdomme. Ja. Hjernesvulster og hvad det nu kan være. Nej, så tænkte jeg, at det kunne være interessant... for at blive neurolog, jeg skulle have et års psykiatri, det skulle man have uden for specialet. Og så søgte jeg en stilling på Augustenborg Statshospital og blev anden reservelæge dernede. Og der blev jeg indfanget af psykiatrien og syntes, det var et fascinerende fag. Jeg havde aldrig været ude for noget lignende. Det var virkelig spændende og interessant, og så tænkte jeg, at der er slet ingen grund til at blive neurolog. Og nu havde jeg så alt, hvad der skulle bruges til at blive psykiater af udenomsuddannelse, kan man sige. Så nu var det kun at gå lige frem efter næsen. Men det vil sige, det lyder som om, at det er sådan et samspil af praktiske tilfældigheder, der gør, at du egentlig er havnet der, hvor du er. Er livet et spil af praktiske tilfældigheder i det hele taget? Ja, for mange tror jeg, det er. Der er nok nogen, der sådan ligesom kan... sådan spejde efter en stjerne, og så følge den, koste hvad det vil. Og sådan. Men jeg tror, for mange mennesker, der foregår det, der tror jeg egentlig foregår sådan, at nu er det det, der byder sig til, og nu er det det, der byder sig til, og så, ja, og så går livet. Og der er slet ikke noget med, at der er sådan en højere styring, altså at vi har en slags himmelbog, hvor der står i, hvordan vores liv skal forløbe. Og så det er helt overbevist om. Men det er jo netop det, der er Guds suveræne handel med os, at alt det, der hernede fra, tager sig ud som det rene tilfældigheder, og det er led i hans større planer. Kan man aldrig aflure ham, hvad der står skrevet? Nej, nej. Overhovedet ikke. Det kan man ikke? Nej, det tror jeg ikke på. Får vi det engang at vide? Ja, det tror jeg, når vi kommer, når det hele dramaet er afsluttet, og vi er ind hjemme hos Gud, så tror jeg, så forstår vi det hele. Og så er vi ved at falde om af beundring over, hvordan det kunne lægges til rette sådan. Og det vil sige, at det, der lige nu altså ligner sådan en hel række tilfældigheder, mener du i virkeligheden slet ikke er det? Eller hvad? Ja, det mener jeg egentlig. Jeg mener egentlig, at det er, at det fra vores side, der tager det sig ud som tilfældigheder og frie valg og alt den slags. Men fra Guds side, der tager det sig ud som, at han har lavet en plan for sin menneskehed.
Nu kommer vi så ind på det, som er det andet, som jeg synes er så spændende ved dig, fordi vi der ikke har så meget forstand på lægeverden. Vi har jo sådan en opfattelse af, at læger det er nærmest sådan nogle... Ja, de burde egentlig have været mekanikere, altså, men nu kan de jo ikke alle sammen reparere biler, og så er der nogle af dem, der i stedet for gik over på sygehuset, og så reparerer de mennesker, men i virkeligheden med samme holdning, som hvis de havde skulle reparere gamle biler. Ja. Og det gælder jo også for nogle psykiater her lidt en fornemmelse af. Og der er du så den menneske, der jo så ind i den der lægeverden også har en kristen tro. Ja. Altså, hvor stammer det fra i dit liv? Oprindeligt startede det jo fra, at netop som, jeg er døbt og gået den almindelige folkeskole og har fået kristendomsundervisning, gået til konfirmationsforberedelse. Men det var ikke noget, der sådan gjorde særligt indtryk på mig. Jeg kan huske, da jeg gik til konfirmationsforberedelse, var jeg nærmest lidt forfærdet over, hvordan det foregik, og det følte mig egentlig mere frastødt af kristendom end tiltrukket. Interessen kom nok, sådan den bevidste interesse fra min side, kom nok gennem interesse for parapsykologi og den slags parapsykiske fænomener. Og så jeg truffet mennesker, for hvem kristendommen betød noget, og på et givet tidspunkt førte det til, at jeg konverterede til den katolske kirke. Det var i 1953. Så du er katolik nu? 10. oktober, ja. Og så, ja, og der hører jeg så til. Og der havde jeg så også i den katolske studenterforening i Aarhus, der havde jeg så truffet min kone. Hun var også konvertit, og så blev vi gift katolsk i 1957. Og så fik vi i alt 5 børn. En af dem er død nu. Hvad forskel er der på katolikker og protestanter i din opfattelse? Ja, jeg betragter det sådan, at katolikker, de hører til den mere oprindelige kristendom, den der var her i landet fra Hans Gars tid og frem. Og så var der nogen, der på et givet tidspunkt, sådan står det for mig, altså på et givet tidspunkt kunne se, at der var så meget forkert ved kirken, som den nu, dens praktiske liv var, og at de følte trang til en reformation, og centreret specielt omkring Luther, men også Calvin og andre. Og at det så førte til en anden udgave af kristendommen. Og så for mig stod det sådan, at jeg kunne ikke godt følge med i Luthers opgør. Jeg var ikke 100% sikker på, at det, han kritiserede ved kirken nu, også var så forfærdeligt, som det blev udlagt. Og så... Ja, så valgte jeg sådan set, så tænkte jeg, så må jeg hellere høre den mere oprindelige type til. En af de forskelle, som ender i mit hoved, er jo altså, at hvor vi i den lutherske udgave, hvor jeg jo så hører hjemme, ja. Altså der tror vi jo på, at vi bliver frelst ved tro alene. Ja. Men i den katolske kirke er det ikke noget med, at der skal vi en tur i helvede alle sammen, før det bliver rigtig godt? Nej, det håber jeg sandelig ikke. Hvis man taler teologi, så vil man nok sige, at en katolsk udgave, der plejer man at sige, at en tro, der er virksom i kærlighed, at det er det, der er den frelsende tro, og troen alene er ikke tilstrækkelig, sådan som der også står i Jakobs brev et sted. Det kan der jo spindes en lang ende om, og lige nu er der jo forsoning på vej mellem de lutherske kirker og den katolske kirke, hvor man vil lave et fælles dokument om retfærdiggørelsen, og så ender det jo med, at det er et stridsspørgsmål, ligesom kan lægges til side. Men nu vi har fat i, altså hvad sker det med os efter din opfattelse, når vi dør? Ja, så tror jeg, at vi langt de fleste, de kommer hjem til Gud i himlen, men hvis sjælen ikke er helt ren, så er der et renselsessted, hvor vi kan aflægge nogle af fejlene og manglerne. Men i sidste ende kommer vi alle sammen i himlen eller i paradis? Ja, det er jeg overbevist om. Men det hører ikke uden videre til den katolske tro. Der vil der også, man plejer at sige, at katolikker skal fastholde i hvert fald muligheden af, at nogen går fortabt.
Og der kan jeg sige, der er så selv lys og kættersk, som du er, fordi det hører jo heller ikke med til den lutherske tro. Jeg tror også på, at vi kommer i himlen alle sammen bagefter. Ja. Og det ville Luther vist også have protesteret meget imod. Ja. Man sagde, jeg tror simpelthen også, min biskop ville, hvis han hører det her. Jeg vil godt lige spørge dig, vend tilbage, hvad er psykiatri for noget? Psykiatri, det er lærerne om de psykiske sygdomme. Og man kan sige, at det støder jo egentlig op til neurologien, fordi det formentlig jo alle sammen også er sygdomme i hjernen. Men man blander jo tit psykiatri og psykologi sammen, og der er også en overlapning mellem de to fag. Men tilgangen er forskellig. Vi som psykiater, der nærmer vi os patienten fra, altså der handler det om sygdom, psykisk sygdom, hvorimod psykologien i og for sig hovedsageligt beskriver det sunde menneske og sunde menneskes reaktioner. Også de reaktioner, der ligger ude på grænsen. Mens det, vi beskæftiger os med, det er de egentlige sygdomme, psykiske sygdomme. Så nogle psykiske sygdomme, kan de nogensinde have nogle religiøse årsager? Ja, de kan i hvert fald have en kraftig religiøs farvning. Der er mange psykiatriske patienter, der har vældige religiøse spekulationer og forestillinger, og religiøse vrangforestillinger, måske også hallucinationer, og tror, de hører Guds og englene stemmer og den slags ting. Men hvis jeg hører det rigtigt, altså, så er rækkefølgen, at man først er man psykisk syg, og derefter får man de der religiøse forestillinger. Det er ikke den anden vej. Jeg tror måske nok, der kan være enkelte tilfælde, hvis folk har været udsat for et meget stærkt pres. Jeg kan huske et tilfælde fra Viborg, en dreng, han var ikke mere end 14 år, han var kommet meget i frelsens her. Og det var ligesom, det havde indvirket så voldsomt på ham, så han troede, han var ærkeengel Michael. Og der kan det nok være, at selve forkyndelsen har været lidt for voldsom for en dreng i hans alder. Men ind i dit hoved, altså eller i dit krop, ja, dit hoved er det vel mest, altså der, ja, der har du ligesom vor herre for sig, og dit arbejde for sig. Ja. Jamen for at sige det lidt frækt, ikke? Altså Freud og Jesus, har de slet ikke noget med hinanden at gøre overhovedet? Jo, på den måde er Freud jo, han var imod religion og mente at kunne se psykologiske forklaringer på de religiøse fænomener. Men det tror jeg nu kun er en, altså Freuds kritik, den kan vel bære et langt stykke af vejen, men jeg tror ikke, det er ophavet til religion, sådan som han ser det. Hvad var hans opfattelse af det? Ja, han mente jo især, at religion stammede fra barnlig utilstrækkelighedsfølelse og så en slags ønsketænkning, at så håbede man på, at der var en større magt, der så kunne klare tilværelsen, det man ikke selv kunne klare. Og så havde han nogle forestillinger om, at det egentlig stammede fra nogle reminiscenser fra menneskehedens barndom, hvor menneskene levede i nogle flokke, urflokke, hvor den gamle han styrede hunderne og prøvede at holde de unge hanner væk. Og så på et givet tidspunkt, så var der en af de unge hanner, der dræbte den gamle han. Og derefter så var alle de unge hanner skrækslagne over det faderdrab, der var begået. Og så kom der en reaktionsdannelse, at man forsikrede sig selv og hinanden om, at man ikke havde slået faren ihjel. Og at det blev så begyndelsen til, at så var der en guddom i stedet for. Ja, det ligger jo lidt langt, må vi sige, fra Jomfru Maria. Ja, det må man nok sige. Det må man nok sige. Men der var måske det nærmere, Freud havde selv en katolsk barnepige, og altså han har kendt noget til den katolske religion. Men han var ikke tiltrukket af det. Han overholdt i nogen grad de jødiske traditionelle ting. Var medlem af en jødisk loge, nej, brit loge. Han var jøde, altså? Han var jøde, ja. Men man har beskrevet ham som gudløs jøde. Ja, det findes vel også. Ja. Men inde i dig har det som sagt ikke nogen nogen problemer. Altså, du oplever ikke som noget sammenstød af den der verden, som jo i virkeligheden så bygger på vel Freud, er vel far til psykiatrien og hans forestillinger sat op over mod kristendommen. For dig, der det støder ikke sammen? Nej, fordi jeg ser sådan på det, at vi har næppe de sande forklaringer på den slags ting nu.
Og når vi engang får det måske, så kan det være, at det hænger sammen, så vi kan se det. Men i øjeblikket, der må vi nøjes med at gå af videnskabelig vej og prøve at finde ud af, hvordan tilværelsen egentlig hænger sammen. Og jeg mener ikke, der er nogen genvej via religionen, at man enten kan slå op hos kirkefædrene eller i den hellige skrift og finde svar på, hvordan menneskets psyke er indrettet, eller hvordan naturvidenskabelige fænomener finder sted og sådan noget. Så jeg tror, der er et skel, at vi som mennesker, vi er nødt til at arbejde almindeligt videnskabeligt for at finde ud af, hvordan tilværelsen egentlig hænger sammen, og at det religiøse er en helt anden dimension. Ja, fordi altså, hvis jeg nu kan følge med, videnskaben, som siger, kan forklare os, hvordan tilværelsen er skruet sammen. Ja. Kan videnskaben også forklare os, hvad meningen med at være her er? Nej, det kan vel ikke, men det ved jeg jo. Kan religionen det, når det endelig kommer til stykket? Ja, det mener jeg jo. Altså, jeg vil skynde mig om at vende spørgsmålet om. Ikke, altså, er det ikke det, religionen kan? Altså, give os den der overtolkning, totaltolkning af tilværelsen, og sige, hvorfor er vi her? Ja, der findes nogle katekismussvar på det, men derfor kan man vel ikke i det konkrete sige noget som helst om, hvorfor er du her, og hvorfor bor du der, og hvorfor laver du det, og sådan noget. Det tror jeg ikke, man kan finde svar på i religionen. Altså, jeg står jo uden at blive rød i hovedet og uden at ryste på hænderne stort set hver søndag på en prædikestol og siger, at vi er her for at tjene kærligheden. Jo. Og det her er jo fra kristendommen, altså. Ja, ja. Kan du følge den sætning, altså? Jo, jeg synes, det er en god og frem tanke. Helt afgjort. Men er det en sand tanke? Ja, det er det vel så vidt. Det er det vel nok. Så vidt man sådan kan lade sig lede af sit hjerte, så er det jo det, der giver genklang og siger, jamen, sådan er det, og sådan bør det være. Men jeg synes, det skiller sig helt klart fra en videnskabelig forklaring på noget som helst. Det er jo mere, i slægt med poesi og den slags ting. Ja, men poesi, og ja, det kan jeg godt følge dig i, og kunst og musik også jo meget. Ja. Men det kan man vel også have et forhold til, som er sådan dobbelt, ikke? Altså man kan have det som sådan en æstetisk værdi i sit liv, som man sådan kan tage ind, ikke? Fordi det er så kønt, og det er så dejligt, og det er så rart, og det er så nydeligt, og det vil vi også godt have lidt mere af, ligesom vi godt kan lide kaffe og påskebryg og små chokoladestykker, ikke? Ja. Og så kan man få det ind i sit liv jo som noget, der bærer, noget, der det hele afhænger af, kan holde. Også måske kunst og musik og andre ting, ikke? Men religion. Altså, hvis jeg skal være lidt fræk ved dig, så synes jeg lidt, du sådan hopper lidt af, må jeg sige, når vi sådan begynder at komme tæt på, så stiller du dig sådan ligesom ud i maven og kigger ind. Og jeg sidder selvfølgelig og tænker på, så er det nu igen hans faglige psykiater, der ligesom stiger af, fordi nu bliver han pludselig lægen, der sidder over for patienten og ikke skal involvere sig for meget, og så sådan kigge lidt på og analysere. Det er det nok. Det er et element i det, men jeg tror, at det er også oprigtigt talt, jeg fornemmer, at man fra religiøs side meget let kan komme til at lave overgreb på vores forståelse af virkeligheden og vores tilgang til sandheden. Jeg tænker bare på, at det er jo ikke mere end 100 år siden, at børn kunne gå ud af skolen med en forestilling om, at jorden kun var 4.000 år gammel, og at den blev skabt på 6 dage. Og det kunne de så tro på, uden at være det mindste anfægtede af, at det videnskabeligt set det jo ikke har noget på sig. I dit job som psykiater, altså, der har du aldrig blandet det religiøse ind, forstået på den måde, at man for eksempel kunne bruge bøn som et helbredelsesmiddel. Nej, det skulle da så være helt privat, og jeg måske har bedt for nogle patienter, men det har jeg aldrig røbet for dem. Nej, det vil jeg ikke blande ind i. Altså, hvad jeg så selv foretog mig, det kunne jeg jo gøre, ligesom jeg selv ville, når ingen tog på det. Men nej, jeg ville for eksempel aldrig finde på at sige, skal vi så ikke til slut bede en bøn sammen om, at Gud vil være barmhjertig og fri dig ud fra sindssynets mørke og bring dig ind i fornuftens klare lys. Hvorfor vil du ikke gøre det?
Det, jeg synes, det er slet ikke det, jeg er ansat til, eller man forventer af en psykiater. Hvis patienten selv havde ønsker i den retning, så ville jeg sige, tror du ikke, vi skulle bede præsten om at komme, så kunne han snakke med dig om den slags problemer. Vil præsten så kunne gøre patienten rask, for eksempel med håndspålæggelse og bøn? Hvis hans suggestive evner var tilstrækkeligt kraftige, er det muligt, at patienten ville føle sig noget bedre tilpas. Men nej, jeg går ikke meget ind for, at man sådan ved håndspålæggelse og bøn kan helbrede patienter. Jeg tror gerne, at Gud måske kunne helbrede mennesker på den måde, men jeg tror ikke, det kan sættes i system fra vores side, sådan så det bliver en terapi ved siden af andre terapier. At når man har sagt, nu har vi prøvet medicamenter, og vi har prøvet elektrostimulationsbehandling, skulle vi så ikke prøve det i stedet for? Sådan tror jeg ikke, man kan gøre. Og det er noget med ikke, at man kan ikke bestille mirakler hos vor Herre. Altså mirakler kommer, når miraklerne kommer, men de er netop karakteristisk, hvis man ikke kan bestille dem, og man kan ikke begynde at planlægge det til liv efter, at der nok på onsdag indtræder et mirakel, og derfor så tager vi nu chancen. Nej, eller ligesom da Jesus blev ført op på templets tinde, og djævlen sagde til ham, prøv at kaste dig ud, fordi der står jo skrevet, at Gud vil sende sine engle og bære dig på, så du ikke støder din fod på nogen sten. Og det afviste han. Ja. Findes der engle? Ja, det er helt sikkert på, der gør. Masser. Hvordan opdager man dem? Jamen det gør vi vel, når vi kommer ind i evigheden en gang, så står de omkring Guds trone. Men vi kan ikke se dem nu? Nej, det kan vi da ikke. Jeg har aldrig set nogen i hvert fald. Og kan du heller ikke mærke dem? Jeg kender godt udtrykket, nu går der en engel gennem stuen. Men det er gerne, når samtalen er ved at gå i stå, man siger det. Du har aldrig været udsat for nogle begivenheder, hvor et eller andet burde være gået grueligt galt. Altså en ulykke, som burde have afstedkommet virkelig nogle voldsomme og forfærdelige ting, som så ikke skete. Og man så netop kan have den der fornemmelse af, at der var sådan en engel, der holdt sådan sin hånd over. Ikke? Jo, så, men det igen, jeg synes, det hører netop ind i privatsfæren. Den tanke kunne jeg nok have, men det var igen noget, det ville jeg ikke sådan gå og fortælle andre mennesker, hvis jeg havde det sådan. Jo, det er helt sikkert, men altså i mit almindelige liv, hvor jeg færdes mellem mennesker, der hører det ikke til. Det er ikke sådan noget, jeg går og taler om. Men altså, du er ikke et sekund i tvivl om, at vor Herre findes? Nej, det er jeg ikke i tvivl om. Og heller ikke, at du er hans barn? Nej, det er jeg helt vist på. Hvordan bliver man det? Ja, det kan jeg ikke forklare dig. Jeg tror, der må falde tilbage på sådan et teologisk begreb, der hedder nåden. Jeg tror, det er Guds nåde, der gør dem. At jeg har fået den vished. Og jeg tror, at alle mennesker måske kan få den, men jeg ved ikke, hvad man selv kan gøre til eller fra til det. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at danskere sådan i al almindelighed, der er det religiøse og det kristne i hvert fald ikke det, der sådan fylder dem sådan voldsomt meget til daglig. Mm-mm. Desværre heller ikke om søndagen. Nej. Har du, altså i dit liv, spiller det religiøse eller det kristne jo så endda en væsentlig rolle? Får du fundamentalt et andet liv en mennesker, som lægger det kristne så langt fra sig? Nej. Er der livskvalitetsforskel i den måde at indrette sig på? Det ved jeg. For mig er religion da en værdi i mit liv, men det er så, det er, som jeg siger, det er så at betragte som en nåde. Og det er jeg glad for, at det er sådan. Men jeg tror, at man kan leve et glimrende liv uden religion. Hvis ikke man føler sig kaldet til at beskæftige sig med den slags ting, ja, så tror jeg, at man kan leve et udmærket liv uden dem. Der er mange mennesker af dem, der i hvert fald sådan lægger lidt afstand til religion, der netop begrunder det med, at de har svært ved at kombinere den der tankegang med, at Gud er kærligheden, der vil det gode i verden. Ja. Og så kigger de på deres eget liv måske. Mm. Ellers kan de i hvert fald bare åbne for TV-avisen hver aften, så får de jo en masse eksempler på, at det gode ikke har det alt for godt, vel, men at det onde drives voldsomt. Ja. Hvorfor blander han sig ikke lidt mere den der, hvor her, altså for at få det lidt mere sat ordentligt på plads? Ja, det er jo igen, det hører til de overnaturlige hemmeligheder. Jeg aner ikke, hvorfor han ikke blander sig i det. Men teologerne vil vel sige noget om det følgende
af syndefaldet, og så ser verden så sådan ud nu. Og hvad vil du sige? Jamen, det må jeg jo så nøjes med at sige det, så det skal nok være rigtigt, eller hvad? Altså, jeg har ikke nogen klar fornemmelse af det. Jeg, de almindelige begivenheder, hvad man kalder ondt, og sådan togkatastrofer, eller orkaner, eller jordskælv, eller hvad det er, den slags ting. Jeg tror, det kommer sådan, det følger sådan, det kan man efterspore rent naturligt årsagerne til, hvorfor det kommer, og jeg ved ikke, hvordan man skal sætte det ind i en højere sammenhæng. Hvad gør vor herre, når han kigger på Mellemamerika i de her dage, hvor der har været oversvømmelser, og landet ligger stort set i ruiner, ikke Honduras, og der er tusindvis af mennesker, der er blevet slået ihjel, og børn, der er forældreløse. Og så sidder vi heroppe i sin himmel og kigger ned på den her orkan, og hvordan den har afstedkommet. Hvad tænker han? Ja. Han tænker nok, han synes, det er skrækkeligt synd for dem. Men nu, så tænker han, nu må vi se, hvordan de klarer det. Han blander sig ikke i det, tror du? Ikke direkte. Måske igennem tilskyndelser til dig og mig om at hjælpe. Er det samme, hvis han kigger på andre steder i verden, hvor der er krig, Bosnien, Israel, steder, hvor folk slås og slår hinanden ihjel? Sidder han også sådan der og læner sig sådan lidt tilbage som en gammel bedstefar? Ja, jeg tror i hvert fald ikke rigtigt på, at man kan have sådan et bæltespænde, hvor der står godt mit ondt, og så være sikker på, at så sejrer man i krigen. Men synes du ikke, det er ondt, at han er så passiv? Altså, hvorfor kommer han ikke lidt mere på banen, når vi nu siger, at han vil kærligheden? Jo, men det er jo på meget langt sigt, hvordan Gud handler. Jeg kan naturligvis ikke forstå, hvordan det kan passe sammen i Guds planer, men det, sådan er det vel så meget, der overgår vores forstand. Men det får dig ikke til at tvivle om, at han er der, altså? Nej, overhovedet ikke. Ja, fordi jeg sidder og tænker på, at du har også prøvet det egentlig helt meget personligt i dit liv. Altså, du fortalte før, at I har haft en søn, som var voldsomt handicappet. Ja, ja. Når man oplever det, heller ikke det kan sådan begynde at anfægte troen på den kærlige og gode Gud. Nej, slet ikke. Jeg tror tværtimod, at han er jo død nu, vores søn. Jeg tror, at Gud tager sig særligt af ham, og måske får balancen til at passe endnu bedre. Ligesom med den fattige Lazarus, der lå uden for den rige mands dør. Han fik en særlig belønning bagefter. Og sådan tror jeg også, Gud har taget sig særligt af vores søn nu. Kommer du til at møde din søn en gang, når du ikke er her selv mere? Ja, det tror jeg da. Og hvordan vil I så have det? Men så håber jeg, at han vil være glad for at se mig. Jeg vil i hvert fald være glad for at se ham. Men han kendte ikke nogen mennesker, og han var meget svært multihandicappet. Og kunne hverken tale eller gå selv. Han kunne ikke spise selv. Han skulle hjælpes med alt. Men en gang, når vi mødes i himlen, så vil alt være godt og smukt og dejligt. Ja, så tror jeg, så ligner han vores andre. Så har vi jo tre andre sønner og en datter. Så ligner han dem, så vil han kunne kende dem som sine søskende. Og de vil være glade for at se ham igen.